Min søn, han fandt en. En bitte pony render hen til far. Det er den her. Og så klapper han. Så siger han, jamen far, der er hul i en. Og det var altså simpelthen, fordi den var så udsultet, så han kunne få fingeren ind og mærke omkring knoglerne af hesten på op på ryggen. Og så blev jeg harm. Det skal der sættes en stopper for i år. Derfor har Hjallerup Marked bedt de 15 erfarne hestefolk, der holder opsyn, om at være ekstra omhyggelige. Opsynsmændene skal gå rundt, som de også gjorde sidste år, kigge efter, at dyrene har det godt på markedet, og observerer de noget, der ikke ser godt ud, så må de tage stilling til, hvad de så vil gøre. Og det kan så i nogle tilfælde blive, at man smider nogle hestejere ud? Ja, hvis man skrider til sådan noget, vil det formentlig altid involvere, at man har snakket med en dyrlæge først. Blandt de mange boder bliver der i år en for dyrenes beskyttelse. Her kan man gå hen, hvis man har mistanke om, at en hest bliver mishandlet, og så kan der tilkaldes en dyrlæge. Men dyrenes beskyttelse vil gerne have, at der var en fast dyrlæge på markedet. Jeg mener ikke, at det er nødvendigt. Jeg mener, at de mennesker, vi har her, som er vant til heste, de kan se det. Og så kan de tilkalde dyrlægen, hvis de mener, der er noget, der er alvorligt. Ja, den er også lidt forkølet. Den får du hjem i dag, ikke også? Det gør jeg. Og så får du lige fat i din egen dyrlæge, så den kan få en behandling. Alvorligt var det i hvert fald sidste år, da dyrlægen måtte undersøge et føl. Jeg vil godt nok give ham ret. Den er altså mager. Ja, men jeg kan jo ikke. Den burde ikke have været på Hjallerup Marked. I år ventes der op mod. Der begyndte den store dag tidligt. Alt under fred og idyll lige syd for Limfjorden. På Nørholm skole er alt og alle klar til at drage til Hjallerup. Altså lige med undtagelse af 5. klasse, der stadig ikke har besluttet, hvilke nummer de ønsker skal med i TV Nord. Der er noget med, at der er en af dem, som I skal i fjernsynet med, ikke også? Hvad for et nummer er det? Det ved vi ikke rigtigt. Hvorfor ved I ikke det? Det er fordi, vi er lidt uenige. Hvornår finder jeg så ud af det? Det tror jeg, i bussen, tror jeg. Alle op i bussen. Man har travlt for 3. klasse skal begynde forestillingen i Hjallerup kl. 9. Nogen er allerede begyndt med det vigtigste, musikken. Men hvad nu med det store nummer? Hvad for det nummer skal man spille til ære for os? Nå, skal vi høre, hvad I synes? Den ene eller den anden, sprogen eller something to talk about? I kan godt sige, hvorfor. Katrine? Jeg synes, at something to talk about, fordi jeg synes, at det er bedst og sjoveste at spille. Pernille? Something to talk about. Jeg synes, det er bedst, og jeg synes bare, det er bedst. Altså, something to talk about. Jeg synes, bogen sidder og stemmer bedst. Hvad siger du, Aske? Something to talk about. Ikke noget at tale om. Demokratiet sejrer. Lærerinden og bassisten bliver stemt ned. Og så skal de morgenrustne stemmer varmes op. Det bliver med en fødselsdagssang til Andreas, der desværre er blevet syg og ikke kan være med. Nørholm er bare en af de mange skoler, der mødes på markedspladsen i Hjallerup. For anden gang holdes der børnemusikfestival. Et godt mål at have for øje i musiktimerne. Det er jo altid sjovere at prøve kræfter med sig selv og de andre. Det mener i hvert fald søskendeparet Asger og Ida fra Nørholm. Men mere om det senere, for nu skal 3. klasse lige straks på scenen. Ida, I skal spille lige om lidt. Er du nervøs? Ja, lidt. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet at spille sådan andre steder hen. Det trommesæt her, det er noget større end det, du er vant til. Ja, det er derfor også lidt. Vi vil gerne synge Watermelon Man. Thank you.
begge numre, ikke også? Flot er de små, men nye problemer for 5. klasse. Flere forældre er dukket op for at nyde deres poder, men de synes, at man skal spille sporet, og de har åbenbart en vis indflydelse. Skal Bodil og Judith have lov til at være med til at bestemme? Ja. Hvad siger I andre? Nej, men vi spiller sporet. Nej, men vi spiller sporet. Er det vedtaget? Ja. Så spiller vi altså sporen som nummer 3. Om lidt så skal Aske ind og spille, men allerførst Ida. Hvordan synes du, det gik for jeres gruppe? Altså, jeg synes, det gik meget fint. Altså, bortset fra i den der papirsklip mig, lige når vi sang lidt falsk. Ja, i omkvædet. Ellers så synes jeg, det gik meget fint. Men hvorfor synes du, det er spændende at skal ud og spille foran alle de andre? Var det ikke sjovere bare at rende og øve derhjemme? Nej, det synes jeg ikke. Jeg kan godt lide sådan at vise andre, men du også ser sådan noget. Det kan jeg godt lide. Lidt mere rutineret, Aske. Du er vant til at optræde. Er det det med at vise, hvad man har lært, der er det spændende? Ja, det synes jeg i hvert fald også, det er sjovt at vise andre, hvad man kan og sådan noget. Men I spiller begge to forskellige instrumenter og synger også. Skal I på et eller andet tidspunkt, tror jeg, vælge, hvad I vil satse på? Altså sådan et instrument og sådan noget. Jeg har valgt det til, i hvert fald nu. Jeg vil helt klart gå efter trommerne. Og altså, jeg kan godt lide at synge, men jeg kan også meget, jeg elsker også at spille trommer. Det synes jeg er sjovt, fordi der er så mange ting, man skal slå på og sådan noget. Altså, det kan jeg godt lide. Det er et sjovt instrument. Og så skal vi lige have en kommentar til forældrenes anslag mod musikvalget. Hvad synes du om, at forældrene skal bestemme det? Det er lidt træls, ja. Jeg kan godt selv have bestemt det. Men det der nummer Spurven, det er lidt specielt. Hvad er det specielt ved det? Det er samba. Ikke sådan, næsten som alle andre spiller, det er rock. Det er samba-nummer. Spurven sidder stumpæk, vi sommen og mejle fyre. Kulgårdsbilen piper trist for Nordvestens byer. Sådan kunne de blive ved og ved og ved, og det gør de også. I morgen fortsætter festivalen nemlig for de store fra kl. 9 til 15. Braver musikken løs i teltet på Markedspladsen. Og det er da godt, det er indendørs, fordi her kommer en vejrudsigt. I aften og nat